Vi starter med at redegøre for lineær vækst og de karakteristiske træk ved det. Og altså hvis en sammenhæng mellem x og y kan beskrives ved hjælp af en lineær funktion af typen f af x lig med ax plus b, så er der tale om lineær vækst. Og lineær vækst er en funktion, der vokser med en fast værdi a, som også bliver kaldt Hellings-koefficienten. Og det gælder for lineær vækst, at hvis x får tilvæksten delta x, så får y tilvæksten delta y er lige med a gange delta x. Det vil altså sige, at hvis vi går 1 hen, så bliver der lagt a til. Og det vil altså også sige, at hvis vi går delta x hen, så for at finde det stykke her, så lægger vi a til delta x. Nu vil vi så forklare om eksponentiel vækst. Og hvis en sammenhæng mellem x og y kan beskrives med en eksponentiel funktion, så er der tale om eksponentiel vækst, hedder det. Og her har jeg lavet en vækstmodel over den eksponentielle vækst, hvor det er, at sammenhængene er beskrevet. Og her, der er delta x, det er en slutværdi minus en startværdi. A, det er fremskrivningsfaktoren. B er begyndelsesværdien. Og så er det vigtigt at vide om eksponentiel vækst, at den vokser med en bestemt procent. Derudover er det også vigtigt at kende til R, som er vækstraten. Og R er lige med 1 minus fremskrivningsfaktoren. Og så kan man ligeledes finde fremskrivningsfaktoren ved at sige vækstraten plus 1. Derudover er der en sætning, der siger om eksponentiel vækst, at det gælder for en eksponentiel funktion, at hvis den uafhængige variabel x her får tilvæksten delta x, som jeg tegner på vækstmodellen her, så bliver den afhængige variabel herover f af x ganget med faktoren a i delta x. Ja, og for en eksponentiel funktion, der kan man bruge a fremskrivningsfaktoren til at finde ud af, om den eksponentielle funktion den vokser eller aftager. Og det kan man gøre ved at se på a, og hvis den er mellem 0 og 1, så aftager funktionen eksponentielt, og r vil på den måde også være negativ. Altså vækstraten vil være negativ. Og man taler så i det tilfælde om negativ vækst. Og hvis a derimod er større end 1, så vokser funktionen eksponentielt, og vækstraten vil derved også være positiv. Derfor er det positiv eksponentiel vækst. Så er vi så nået til redegørelse for karaktertrækkene ved potensvækst. Der gælder det, at når en sammenhæng mellem x og y kan beskrives ved en potensfunktion, så snakker vi altså om potensvækst. Og i potensvækst så gælder det, at hvis den afhængige variabel x den bliver ganget med en faktor k, så bliver den afhængige variabel f af x ganget med faktoren k af a. Det er egentlig også det, der står her. At hvis x ændres med en procent p, så ændres f af x med procenten k i a, det er minus 1 gange 100. Hvor k så er lige med p divideret med 100 plus 1. Og det vil altså sige, at hvis du har et procent, altså en procent her, så kan du regne k ud ved hjælp af den her formel. Og man kan sige, at potensvækst egentlig er en procentvækst, fordi at både x og y vokser med en bestemt procent. Ja, så det vil altså også sige, at når den uafhængige variabel vokser med en bestemt procent, så vokser den afhængige variabel altså også med en bestemt procent. Så nu vil vi lige fortælle om fordoblings- og halveringskonstanten.
Og ja, fordoblingskonstanten, det er den, der er herovre, og det er den her sætning, der gælder. Og fordoblingskonstanten, det gælder for en eksponentielt voksende funktion, og det er altså en funktion af typen y er lig med b gange a i x'te. Ja, fordoblingskonstanten er egentlig det bestemte tidsrum, hvor y-værdien bliver fordoblet, og det er så tilfældet uanset udgangspunktet. Det er egentlig helt det samme princip med halveringskonstanten, bare omvendt, og der er det de her sætninger herovre, eller formler hedder det, som gælder. Og halveringskonstanten, den gælder også for eksponentielt aftagende funktioner. Altså funktionerne er altså bare aftagende, ikke? Og det er stadig den eksponentielle funktion, og så også typen y er lig med b gange a i x'te. Ja, altså halveringskonstanten er det bestemte tidsrum, hvor y-værdien er blevet halveret. I stedet for fordoblet, så bliver den halveret. Og det gælder uanset udgangspunktet. Ja. Altså vi ser altså i begge forskellige formler, altså både den for halveringskonstanten og den for fordoblingskonstanten, der indgår AI. Og det er altså A, vi skal kende for at beregne de her to konstanter. Det er lige vigtigt at sige, at for en eksponentielt voksende funktion, hvor det er, at det er fordoblingskonstanten, vi ønsker at finde, der skal A være over 1. Og ved en eksponentielt aftagende funktion, hvor det er, at vi ønsker at finde halveringskonstanten, der skal A være større end 0 og mindre end 1. Nu vil vi så udlede et bevis for fordoblingskonstanten. Og her har vi tegnet en grafisk afbildning af fordoblingskonstanten og sammenhængen mellem x og t i anden. Og her ser vi så også, at t i anden det er den bestemte tid fra x til en ny y-værdi. Og herover laver vi beviset. Og vi ved, at det for et hvert x gælder, at fx plus t i anden, parentes slut, lige med 2 gange f af x. Så, herover er vi så begyndt på vores bevis. Og vi så jo også her, at f af x, eller y, det har vi så skrevet som y, også er lig med b gange a i x'te. Det indsætter vi så i stedet for f af x, som jo så også svarer til y. Så der kommer til at stå b gange a i x'te plus t i 2 er lig med 2 gange b gange a i x'te. Og så benytter vi os af en potensregneregel, så der kommer til at stå b gange a i x'te gange a i t i anden i 2 lige med 2 gange b gange a i x'te. Og så ser vi så, at b gange a i x'te står på begge sider af lighedstegnet, så de går ud med hinanden. Så der kommer så til at stå a t i 2 er lige med 2. Så nu benytter vi os så af vores logaritmeregneregler, og vi tager logaritmen på begge sider af lighedstegnet. Der kommer altså til at stå logaritmen til a i t i 2 er lige med logaritmen til 2. Og her kan vi så benytte os af en potensregneregel, så til 2 kommer til at stå uden for parentesen. Så der kommer til at stå til 2 gange log til a er lige med log til 2. Så kan vi så dividere log til a på begge sider af lighedstegnet, og vi får derfor, at t i 2 er lige med log til 2 divideret med log til a.